Hej YouTube! Og i dag spiller vi Endplay Begun. Og det er faktisk et skydespil, der er gratis. Og det er simpelthen inde på en hjemmeside. Ja, det kan I se her. Det er en hjemmeside. Ja. Og det er faktisk det, vi skal spille i dag. Så lad os kaste os ud i det. Og det er godt spille på full player. Og jeg har den på den dårligste grafik. Jeg kan også få den med beautiful grafik. Men jeg tager den på det dårligste, for den er helst ikke skulle lægge. Og lad os gå ind på en server. Warhouse. Den der. Sådan en, den er sjov som den der. Skal vi prøve. Og okay, det lægger en lille smule, men det må jeg leve med. Og man kan selvfølgelig også her, kan du købe nye våben. Den koster 0 kroner, på den har du. Jeg kan have forhold, jeg har lige startet. Så det er derfor. Det er meget Counter-Strike-agtigt. Jeg synes faktisk, det er lidt sjovt om Counter-Strike, hvis jeg skal være helt ærlig. Se mit profilbillede. Okay, vi starter. Man kan selvfølgelig også sprinte og hoppe og det hele. Crouch. Kan vi crouch? Bare ikke. Det er altså meget sjovt. Og jeg er lige startet. Jeg er meget dårlig. Slaget er sådan en del. Lad mig nu komme igen med. Sådan der. Jeg ved faktisk ikke, hvad musik. Det er faktisk et rigtig godt spil. Faktisk bedre end Combat Arms. For helvede, mand. Det lægger også helvede til lige nu på min. Hvor det er recorder. Nå, men så ved I det. Og jeg lægger lige et lille link ned i beskrivelsen til spillet. Det eneste skal I bruge, det er et program, der hedder Unity Game eller sådan noget. Jeg kan ikke udtale det. Men det tager ikke så lang tid at installere. Og hvis du skal installere det fra Google Chrome, så kan du trykke på installere, og så er den klar. Det er så hurtigt, det er helt sindssygt. Nå, men vi ses nok i en anden video, jeg laver. Så hej så.